Omtanke er et begreb og et ord, som Ian introducerede, og som jeg synes støtter virkelig godt op omkring det, som ladestationerne kan. Fordi det handler om at skabe oplevelser med omtanke, og netop det med, at man får mere tilbage end den tid, man tager. Det hele startede med, at vi sammen med Ian udviklede et stærkt koncept, hvor det handler om at binde mennesker og steder sammen, og det handler om at give mere tid tilbage, end den tid, det tager at lade sin bil op. Sådan at hver ladestation bliver unik og bliver en særlig oplevelse i sig selv. Konceptet for den her station var at skabe en stor oplevelse på et forholdsvis lille område, hvor det kommer ud af sin bil, og man arbejder med terrænet, gør lige pludselig, at man oplever, at stedet og området er meget større. Og også det der med, at man ikke kan se alt, man kan ikke overskue alt. Det gør bare, at man får lyst til at bevæge sig ud og gå på opdagelse. Aggersborg var en stærk inspiration i forhold til at komme ud af bilen og opleve det helt særlige ved naturen. Det helt særlige ved Aggersborg er jo, at det hviler på et stærkt kulturhistorisk fundament, som man ikke kan se, men hvor det ligger mere i fantasi. Og derfor handler det jo om, at man så kommer ud af bilen sammen med naturen for skabt rammerne omkring den her unikke fortælling. Den cirkulære form var jo i forhold til den måde, som hele fæstningsværket var bygget op på. Det stærke i cirklen er, at det er en lukket form. Det er også, at det giver nogle muligheder for at kunne disponere parkering. Når vi arbejder med cirklen, så arbejder vi også med en natur omkring os, hvor ting ikke er designet, men hvor man skaber kobling mellem det ikke designede og det designede, der ligger i cirklen. Jeg synes, noget af det særlige ved Agersund, det er jo, at når man træder ud af bilen, så kan man træde væk fra det støjinferno, som vejen og broen skaber, men som en naturlig knudepunkt også. Det er det at kunne træde ud i naturen, træde ind i landskabet, komme ned og røre ved vandet. Når man indgår og træder ind i et lokalsamfund, så handler det jo i høj grad om at binde steder og mennesker sammen. Naturoplevelsen ved en station, det handler jo om det der med, at man får skabt rammerne for en pause, hvor man både får ladt sin bil op, men også man får ladt kroppen op. Tiden i den her sammenhæng kan man arbejde med på mange måder. Man kan se det som den tid, hvor man sidder og venter på, at bilen bliver ladet op, til at man kan komme videre i dagens program, eller videre på sin rejse. Men man kan også se tiden som en mulighed til at træde et skridt ud af hverdagen. Jamen, jeg tror, det kan definere projekterne, det er, at arkitekturen i det her er det sekundære, hvor menneske og naturen er i centrum.